Cowboyderen, take 247. Hej, Syblox-fan. Det er mig, Cowboyderen. Cowboyden. Cowboyden. Kodrengen. Og så videre, og så videre. I dag skete der noget fantastisk. Vores video og vores side, Syblox-ting, nåede sin Facebook-fan nummer 1000. Ja, du hørte det rigtigt. Nummer fucking 1000. Og det vil vi godt sige tak til. Tak til alle jer, som har delt linket ud til venner og bekendte. Uden jer var vi slet ikke nået så langt. Derfor, Syblox-ting bevarer Danmark. Syblox-ting bevarer internettet. Og Cowboyden bevarer sgu det hele. Tak til jer, venner. Slut.